Så skal vi have en lille sejltur her på Mariager Fjord. Og dem, der skal med ombord, det er Simone og Jonas og Malte og Marie. Og så skal vi have en god tur ud af forbi Mariager og hoppe i vand undervejs, og hvad vi ellers finder på. Fuld solskin, og det bliver op til 30 grader. Fedt. Velkommen ombord. Er det en video? Ja, det er video, så er jeg deroppe på YouTube. Bare sådan I ved, ikke også? Og så er Simone inde og klæde om, så hun også kan komme i vandet. Der kommer Marie ud så. Hej Marie. Nej, det skal stoppe. Jamen, jeg filmer ikke ret meget. Kom så! Kom så, mor. Ja, så slipper du. Nej, det kan jeg ikke. Jo, slip. Jo. Jamen, Du får helt ro på så. Ja, det var godt. den sidder jo ikke. Jamen, Mor, du kan lave den. er hun ikke dygtig, der? Den går far, det er jeg glad for. Ja, ikke også? Nej. Nå, så er jo bare så Ja. Og det gør heller ikke noget, at den er lidt for stor, fordi den giver alligevel den nødvendige sikkerhed, hvis man bare kan svømme lidt, så går det fint. Det er sgu da dejligt, det her overhovedet ikke koldt.